alle sammen. Sig hej. Hej. Jeg er gammel Lincoln spiller med. I får lov til at se mig til sidst i videoen. Ja, okay, godt så. Og vi skal spille Fortnite Battle Pass i dag. Ja. Og det bliver pisse fedt. Kan du lige se skærmen? Jeg håber, I kan høre mig så godt, som I kan, på grund af i de andre videoer, der har jeg ikke så godt kunne høre mig. Ja. Jeg skal lige tjekke mig subscribe. Men husk nu at subscribe og like, hvis I vil se mere. Det er helt gratis, og I vælger selv. Ja. Så vil jeg gøre det. Og så kan jeg også være med i en af de her videoer. Ja, det gør du godt. Så er vi inde. Sådan der. Og der er ikke spille nogen, så... Det er også bare skidt. Ja. Ja. Det er bare... Godt. Nå, men... Vi venter bare på at komme tilbage. Bare wait. Hvad du griner? Jeg har svært på sådan en kæmpe skærm. Det har du ikke. Og jeg har en mikroskærm, så sådan her. Ja. Og som jeg altid plejer at sige, ingen sponsor. Jeg kan slukke lyden på tv. Nej, for altså mikrofonen virker. Ja, virker mikrofonen ikke? Ja. Ah, godt. Kan du ikke slukke lyden på tv? Ja, så kan høre, hvad jeg siger. Eller det kan du godt. Nej, det kan du ikke. Så kan du ikke høre, hvis der kommer nogen, der skyder. Nej. Mægtig. Skal lige nævne Nighty, hvis jeg kan... Han er på kultur, mægtig. Ja, det er så god som fedt. Jeg kommer ikke ind endnu. Ja. Jeg er inde. Så at sige. Jeg har 2 dage. Hvor lander vi? Okay, vi har måske ikke vist dem der. Det er mine, eller? Nej, det kan du huske, der står. Det der sådan. Der, kunne du huske det? Det der secret der. Det der, hvor man gemte sig og sådan noget. Der var vi løbet. Ja, derhen. Jeg tror, det var der. Det var der. Jeg bugger. Jeg skal med det. Magdi. Jeg skal ud og hente en gifo. Sikkert. Jeg skal ud og hente en gifo. Jeg kan godt. Jeg vil lidt til sådan noget, så var jeg ude og shoppe med min far for. Så siger han nogle kigler sådan, nej, jeg skal lige ud og teste. Jeg hører, de skulle være meget gode. Nej, så. Hey, hvad fuck? Tænk på, så kommer en emo-kylling og siger, stop der going! Hvad? Jeg spørger, hvad der er. Og så siger jeg, du skal ikke smadre det, nu kan man se os! Jeg skal ligesom herind. Der er et vindue. Så sig bare, ej, vi har bare gået ned og loot. Så går ned og loot. Jeg kommer snart tilbage. Jeg er død her. Fuck! Det var det egentlig, så... Ja, det er ikke lige så godt. Vil du prøve at kigge på min skærm? Det der, det er ikke lige så godt.
We survive! Og der er shopbridge. Jeg har det bedste loot. Død! Pis. Pis på, jeg dør. Jeg vil gerne have, du dør. Hvorfor? Så kan jeg vinde alene. Jeg ved det. Jeg skal ved. Okay. $100! Så skal jeg vinde. Har du fået en pizza? Ja, og vores hadvåben. Gem lige noget til. Jeg kommer lige hurtigt op til dig. Hvad fuck med det? Ja, det er sådan noget. Har en mund? Jeg kan flyve. Nej, det skal jeg da bare ikke. Woohoo! Så spiser bare en pizza. Nej, du har bare smidt den dernede. Ja, det var lige der, var. Jeg skal derind til dig. Giv noget til mig. Tak, for du giver mig. Tak, Kjeld. Ja, lad os gøre det nok bossen. Hvis du føler, du tør, så lad os gøre det. Når du gør. Okay, så kommer den så lad os snakke. Jeg tager lige det. Det er det værste våben, der findes. Hvad siger du? Så tager jeg den her. Nej. Fuck, man. Hvis jeg siger det, så tror jeg, du så får en billiard i den slags. Nej. Der er 2 kære i. Nej, nugget! Ej, du kan ikke have det nu for dig selv. Der er 2 snipers. Ej, der er kun en af dem, der er sniper, og jeg har så den ene sniper. Du tog en sniper! Det kan jeg ikke, den nogen shit. Men der er en guld shotgun til os, der. Halleluja. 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 Skibidi toilet. Skibidi toilet. Skibidi toilet. Halleluja. Fuck. Nej, der er sigtekunden. Jeg kan ikke lide det. Fuck, kan jeg låne en sniperskud? Det er det, du bare får. Jeg låner dem bare. Nu er jeg og du får dem ikke tilbage. Det var fandme godt. Nå, så var det ikke det. Jeg sniper dig. Nå, men skal vi finde en til boss? Ja, det kan vi sgu godt. Jeg går ind på kortet. Det er en triumfen af dem i midten. Ikke den der prinsessen sådan noget. Den var sgu stadig sjov. Er vi her? Så skal vi nok der. Jeg føler, er der... Jo, der skal være en bil her. Godt. Kom. Ind. Jeg kender lige hurtigt en ting. Måske. Ej, jeg skal se våbnet. Nå, så tror jeg, så tager jeg den sgu bare. Ja, jeg fik den sgu bare. Bag dig.
Got cracker. Små noobs. Ikke dræb min ven. Jeg dræbte jer på et sekund. Har du en medkast, eller har vi det? Jeg vil gerne have mere nakke bøssen. Skynd dig, stormen kommer. Nej, hvis vi får 100 like, så laver vi en livestream. Se noget her. Online. Det er jo nok. Sammen. Sammen, ja. Ja, her. Den starter, når jeg har fået fri nede fredag. Så omkring klokken 1. Shit! Hvad er det? Den er den store, som man godt finde. Er du laser? Laser! Skal du have nogle pics? Ja. Så er det sådan. Kan du give mig et pic? Ja, fordi jeg skal også lige have nogen med, jeg kan tage med. Ja. Og så tager jeg en sniper. Ja, det er godt bare. Prøv at se mit loot-videoen. Det er kun, hvis der er en guld-sniper. Hvis en guld tager mig, så får jeg gulden. Og så får du lederen. Ja, hvis det er guld, så tager jeg den. Og så får du min lille. Der er 2. Den første nej, og den næste nej. Kommer der nogen? Jeg skal ikke engang bruge den. Nej, du kan ikke se at det der. Du kan se, at der kommer nogle mennesker. Noget hvide noget. Det er ærgerligt. Det er noget, jeg altid bruger. Jeg synes, jeg bruger det hver eneste dag. Det er meget... En mat? Okay, så tag min skud. Det har du set den liv. Jamen... Jeg tog den bare med for at være til at kunne bruge den, men... Ikke helt i dag. Og jeg glemte, at jeg har kun shield på mig. Og bare også tak for sådan abonnenter. Ja. Men vi rammer 1000, så laver vi en livestream. Benzin. Og så vil jeg helst have den her der. Den er meget mere. Godt, men du skal med? Nå, vi skal køre sammen. Willum, jeg sniper dem begge 2 headshot. Fordi jeg kan ikke lege med dem. Han der, man ser, at det kan være, at den har mere benzin. Vi kan ikke nakke en som os. Hvad hvis vi kan? Nej, det kan jeg ikke. Vi kan nakke nogen med dem. Og jeg har en SMG, og den skal spamme nogen med den. Jo. Og det er mit sindssygt loot. Den der, det tager jeg klart ret og sådan noget. Og den har en der medkit. Og jeg fik lige 30 på snackfest. Det er ikke Du kan ikke bare sige. Jeg har ikke græs i 5 år. Ja, det har jeg. Kan måske lige ikke skade. Hey, jeg kan være her på snibe. Det er heller ikke en sniper. Det er en sniper. Ja, det er Hey, så man kan tilbage. Så er der andre. Vi skal fejre det med en prik. Farmor, kør for regn. Hør så fantastisk fræk. Farmor, tag i. Vi skal vist tage en bil. Jeg håber, du var blevet nokket. Jeg hentede der skulle ikke. Jo, det bliver jeg sgu fandme nødt til. Farbror, kør Ferrari. McD, det skal fejres.
Det hælder mægtigt. Mægtigt. Jeg kunne godt bruge lidt healing, så jeg spiser en pizza. Fart. Godt. What the fuck? What the? Jeg ved ikke, hvad De siger jo fandme ikke, hvad? Nej, det siger der ikke. Altså, det er kun i slutningen af videoen, de gør det. Vi skal videre til sidst. Vi viser dit facefilm ud til sidst. De ved da godt, hvordan du ser ud. Nej, de... Nu er jeg midt. De er første gang med tandlægen 2! Nej, er det her ikke tandlægen? Fart på farmor. Kong Frederik er i live. Han? Ja. No way! Eller... Ja, Hvorfor det? nej, hvem er hvem? Der er en på skidden her. Åh nej! Kom her. Altså, det er kidnapper, hvis det kommer. Jeg dræber den. Hey! Got a people! Altså, hvorfor hedder han Blink Iron? That guy need to die, that chicken! Chicken nugget! I like chicken nugget. Hello? Are you a chicken nugget? Chicken nugget, come here. Ja? Jeg har fuld match. Jeg er en chicken nugget. Altså, det kunne godt blive en Skype, altså, så kan du få Jamen, hvad skal jeg overleve med? Du har en shopwave. Hvis du bygger, så tager jeg min kylling med. Okay? Så kan jeg lige få den her hurtigt. Og jeg har ikke brug for dem. Du skal bruge dem, så du kan redde dig selv. Du skal redde dig. Jeg behøver ikke at overleve. Jeg kan blive skudt i. Skal vi vente en person? Nej, lad os så på Loot Island. Nej, den er med på Loot Island. Så der er der også højt op. Jeg ved ikke, hvordan skal jeg så på den er med på Loot Island? Er det en, jeg ved ikke, Nej, men vi skal ikke have flag. Vi skal bare derop. Du er klar til at bygge? jeg ved godt, du kan ikke tage den her kylling med. Nej, det er så vi tager. Så... Men du skal opvækstende for mig. Så gå i gang med at bygge nu. Gå i gang med at bygge. Jeg går i gang nu. Ej, du er nødt! Ikke bygge ovenover dig! Ikke bygge ovenover dig! Ikke bygge længere! Når vi er inde i shoot, så skal du bygge længere! Skal jeg have nogen? Nej, du skal også være mine på samme tid. Ej, jeg er bange for... Ej, vi kan ikke snibe efter nogen. Her. Ja, altså, lige så. Så kom lige her. Kom lidt med hen tilbage. Lidt mere. Kom her. Okay, så kom her til mig. Hen til mig, klar? Kom her, står vi sådan med mig. Her, lidt mere. Død. Ja, og måske kunne vi faktisk godt. Jeg er ikke noget der. Der var ikke nogen, der bygger. Det ved jeg ikke. Jeg skal op ved dig, hvis du går ned, så er man shopbridgen. Så kommer jeg jo til at dø. Nej, det gør det ikke. Jo, det er... Ej, måske skal jeg lige her over vandet. Er der vand i en zone? Nej, det er det ikke. Jo, der er noget her. Men... Okay, så... Så skal du give mig nogle masser, der skal nå der. Ja, jeg har en del. Det kan jeg godt se. Ja, du har jo lige sten. Ja. Den her Skype går så meget godt. Ja. Det skal jo lidt højere op. Fart på farmor. Farmor er så fræk. Kan du komme længere? Solen er på vej. Og så tror jeg vi dør. Fart
på farmor altså. Der er en, der er faktisk, der godt kan skyde sådan noget. Hvor han er? Ja, sådan noget på jorden, der er der en, der Så lige mark på ham. skal ind. Og så skal jeg gøre den lidt højere op. Fuck. Nej, jeg dør! Skat det! Ej. Jeg skal lige have det tænkt på den her så. Nu synes jeg skulle have tænkt noget lidt mere for at kaste. Jeg er jo tunflotten. Altså, fuck. Et game mere, så er der Facebook wheel. Skal det være bank eller? Ja, det er 1000. Det er jo ikke. Vi... 2000. 2000? Oh my god. Nej, spørg Facebook wheel nu. Nej, spørg Facebook wheel nu, så slutter videoen. Okay. Skal jeg lige med den, Er I parat til at se Daniels face reveal? Går jeg ind på det der? Er du parat, Daniel? Face reveal. Er du sikker? Er du 100? Er du 1000? Er du 10.000? Er du 100.000? Ja. Okay. Se ham. Det er ikke helt kæve. Nej, hvordan var Det er sådan, hvordan han ser ud. ses, venner. Vi ses i næste video. Husk nu, 100 likes, og så Live fredag. eller måske næste fredag, eller næste fredag. Ja. Tak fordi I så med. Hej.